Hvad så guys, og velkommen tilbage til endnu en video. I dag der handler det om clean entries, sniper entries, kald det hvad I vil. Jeg kan lige få starte med at fortælle, at det har været en rigtig dårlig dag i dag. Vi lige startede ud med at få en parkeringsbøde, så det er bare super nederen, men så er det godt, at det kan gøre mig lidt glad i låget af at sidde og lære jer nogle tips og tricks omkring trading. Vi skal egentlig bare ind på TradingView, og så skal vi snakke lidt om, hvordan man tager nogle gode entries, og hvad det kan betyde, fordi at det er rigtig vigtigt at tage nogle gode entries, hvis det er, at man har et setup, som giver rigtig god mening, men man er lidt i tvivl om, hvor og hvornår man skal gå ind i traden. Så det selvfølgelig få det bedst mulige outcome, uden stadig at risikere alt for meget. Så hvis vi lige hopper ind på TradingView her, så har vi det første par her, vi har en GBP JPY. Så lad os sige, at I har jeres analyse, vi har fundet vores support, vi har fundet vores resistance, vi har fundet et klart tegn på, at den her den skal altså tage nedad snart. Og lad os så sige, at den her den er kommet op i vores resistance niveau, og den begynder så at consolidate lidt. Det der så er super godt at gøre på det her punkt, det er at lave det der hedder et box entry. Prøv at gå efter det. Så det er at finde ud af, hvor har vi det højeste punkt og det laveste punkt i det her consolidation. Og så går vi altså efter et entry, lige så snart det er, at den her consolidation, den bryder boksen og gerne retester den. Så det vi for eksempel kan se her, det er at vi har noget consolidation, så har vi vores moving average crossover, der ligger en lige her bag candlen her, hvor det er de her to krydser, også et tegn på at den skal til at vende. Og så har vi så et brud på boksen her. Det man så kunne gøre, det var at man lige venter lidt, kommer op på og venter på en lille retest. Det kunne være det her man sidder og venter på. Der sker lige her. Bliver fuldstændig afvist, og så er det altså et klart tegn på, at nu skal vi altså tage nedad. Og så vil man jo kunne smide sin position ind. Okay, vi har en retest på det her punkt lige her. Vi vil nok sætte et stop loss op ovenover det her. Man vil også gå længere tilbage og være på den sikre side. Gå op og sige, at man gerne vil sætte det over det her punkt her. Og så er det altså bare at trække den her herned til. Så kan man selvfølgelig tage nogle take profits indimellem. Man vil kunne sige, okay, måske der er noget herover, så vil man måske kunne tage et take profit her omkring. Og så vil man eventuelt kunne tage et take profit hernede omkring det her level her. Det er lige der, hvor den har været nede at ramme. Og så kunne man så være det hernede. Jeg vil skyde på, at den her wick, der er her, det er helt klart af nogle fundamentals. Men man kan se efterfølgende her, at den når i hvert fald ikke at komme op i vores stop loss, og den når at komme helt ned i vores take profit alligevel. Så det her, det vil lige være en forklaring på et eventuelt box entry, som vi kalder det. Hvis vi prøver at hoppe ind på den her, bum, er faktisk en trade, som vi er inde i lige nu. Og det kan vi lige forklare, eller jeg kan lige forklare lidt om, hvad vores tanker ligger bag ved det her. Men igen, vi har noget helt klart support og resistance. De her to niveauer, som den ligger imellem, og har været nede og blevet afvist, har lavet et lille fake out, men er blevet afvist ned på vores supportniveau. Her er den så efterfølgende gået lidt op, consolidated, og har brugt lidt længere ned, men så har vi så lavet den her box fra laveste til højeste punkt i vores consolidation. Så kommer vi faktisk ind her, den bryder op igennem. Det ser rigtig godt ud, fordi vi vil gerne have den til at skulle gå long. Det giver bedst mening i forhold til, at den bliver afvist på vores supportniveau. Og så bryder den op igennem vores box, retester den perfekt, og her tager vi faktisk vores entry. Det man så også kan sige, det er, at vi har lige her, blandt andet, et moving average crossover. Moving average, til jer der ikke lige ved det, er den eneste indikator, som det er, vi gør brug af. Vi er ikke så meget for at gøre brug i indikatorer, vi gør udelukkende på historiske, hvad den tidligere historisk har gjort. Det vi så kan se her, det er, at den selvfølgelig stadigvæk ikke ligesom lige har fulgt op i vores, men vi er rimelig sikre på, at den skal opad snart, og ikke når at komme herned i vores SL selvfølgelig. Men ja, de her box entries er super, super gode at kigge efter. De viser gang på gang, at det giver god mening at gå ind på et entry, når der bryder de her box entries, eller når den bryder de her boxe. Og så lige for at komme med et sidste eksempel. Prøv at se, om jeg kan finde det her. Der har vi heroppe. Igen, se, det er meget det samme, vi gør. Stort set support, resistance. Finde ud af, at det kører rundt imellem de her to punkter. Og så har vi så en klar tydelig
opadgående struktur her. Det der også rigtig er vigtigt at kigge efter, det er, hvordan ser, om der er lavkonjunktur eller højkonjunktur inde på de her korte tidsrammer, når det er, vi sidder og skal gå efter et entry. Det vi kan se her, vi har igen vores box, så har vi så den højeste high her, og så får vi faktisk en lower high her omkring, som vi kan bruge til at sige, okay, det tyder på, at nu skal markedet til at vende, og det vil også give god mening, fordi vi har et rigtig kraftigt resistance-niveau heroppe, og så har vi et brud på box, vi har en moving average crossover, det kan vi godt lide at se, så her har vi faktisk 3 bekræftelser på, at nu skal vi til at tage et entry. Vi har lavkonjunkturen, vi har moving average crossover, og så får vi et brud på vores entry box her. Så det vil på det tidspunkt her, når vi har så mange bekræftelser på det, være et tegn på, at vi sagtens skulle gå ind og tage en long. Vi behøver ikke måske nødvendigvis nogle retest. Sætter vi selvfølgelig vores stop loss lidt op ovenover her. Trækker den ud. Og så har vi en rigtig fin 1-4 risk to reward ratio her. Flyver direkte ned i TP og flyver faktisk under vores support niveau her. Så ja, det var egentlig lige nogle få eksempler, vi havde på nogle entries. Har I nogle spørgsmål til det, eller har I noget ekstra, I gerne vil vide omkring det, så er I velkommen til at stille nogle spørgsmål. Og ellers så har vi jo selvfølgelig også Discord, som I kan hoppe ned og tjekke. Linket ligger i beskrivelsen. Der er en masse interesserede folk som jer, der godt kunne tænke sig at lære lidt mere om trading. Så der er helt sikkert hjælp at finde der også. I kan også få lov til at snakke med mig, Julius og Frederik one-on-one. I kan også stille os alle de spørgsmål, I har lyst til. Vi skal nok svare på dem lige med det samme stort set. Så ellers så må I bare have en rigtig fantastisk dag, og så vil jeg prøve at komme over den her PayPal her. Så ses.